Jeg synes, det der adskiller arkitektskolen fra andre uddannelser, det er, at læringsmiljøet her er noget helt særligt. Vi har virkelig ansvar for vores egen læring på skolen, modsat hvad man oplever hele vejen i sit liv i uddannelsessystemet som ung og barn. Og jeg synes, at lærerne skal have rigtig stor ros for at tage os alvorligt, når vi kommer med alle mulige skøre idéer og vilde tanker, så altså, de sætter os ikke på plads eller prøver at rette vores tankegang ind. De prøver i stedet for at understøtte vores idéer og prøver at hjælpe os med at lære at konkretisere dem. Vi har selvfølgelig den klassiske arkitektstuderende her, som er kunstnerisk og sanselig og god til at tegne og se rum for sit indre øje. Og så har vi også en arkitektstuderende her, som er pragmatiker og analytiker og interesseret i samfundet og god til at konkretisere idéer og formidle viden til andre. Da jeg skulle vælge uddannelse, der troede jeg egentlig, at jeg skulle på en klassisk universitetsuddannelse. Antropologi, sociologi, statskundskab for eksempel. Jeg synes, samfundet er rigtig spændende. Og så stod jeg der til U-Days og skulle vælge, og jeg blev bare ved med at vende tilbage til den her lyst til at stå med noget i hænderne, eller stå og kigge på en bygning eller et færdigt produkt, og kunne sige, det her har jeg været med til at lave. Så derfor endte jeg nok her. Jeg synes, at arkitektskolen er et rigtig spændende krydsfelt mellem skaberværk og altså sådan samfundsvidenskab i virkeligheden. Det er lidt specielt for en videregående uddannelse, at man møder ind klokken 9 hver eneste dag, sammen med alle andre studerende på samme tid. Vi sidder på tegnetalen rigtig mange timer, og derfor er vi jo også lidt nogle små familier, og det er jo på godt og ondt, kan man sige. Vi har det rigtig hyggeligt her, og vi har det også rigtig travlt her. Og så er vi en rigtig central skole. Vi ligger lige midten af Aarhus, så vi har en rigtig god kontakt til byen og bruger byen. Både i vores opgaver, men også i vores pauser og efterskole. Jeg tror, vi er rigtig synlige i byrummet her som skole.